Goddag og velkommen hjem til nej, okay. Velkommen hjem til DJ Kurts radio. Velkommen hjem til den, for den er nemlig været ude at rejse. Det er sammen med DJ MC Flavor Flex. Coming from here and in Australia too. Running to the rescue of lives. DJ Good. Ja. Together with DJ MC Flavor Flex. Ja. I dag vil vi så spørge ham, fordi han er jo englænder, så jeg spørger ham på engelsk fra nu af. So, what are your songs about? DJ MC Flavor Flex. So just only you. Yeah. And who are you again? DJ MC Flavor John Flex. Ja. Det er mit nye navn. Stop that. Idiot. Du skulle fra England. Jeg er Bolen. Nej, men så spurgte jeg ham så, hvordan han følte med, at han havde knippet så mange små børn her i Danmark, og han sagde, at det kunne han meget godt lide. Jeg regner ikke med, at der er nogen af jer, der kommer til lidt idioter derude, det forstår. Nej, men DJ MC Flavor Flex. Jeg er glad t-shirt. With this. En gang. Tabte jeg den. Okay. Og der var en hjemløs, der spurgte efter en sandwich. Straks ned, jeg tror han. Okay. Jeg tror, han havde ikke med. Men hvad hedder dit album så? DJ MC DJ Flavor John Cups in the skies of order of light, together with my pancakes in the morning of light, and the light is life. Okay. Part 2. Og jeg var skaldet. Okay, så det hedder det album. Yes. Det må jeg sgu nok sige. Og det er så 2 gange, så jeg skal sige, så er det part 2, så jeg skal sige det 2 gange. Okay. Men Det er jeg glad. så det kan jeg. Så du har glemt titlen på dit eget album, selvom du lige har sagt det. Ja. Jeg er DJ Kurt. Det er mig. DJ MC Flavor Flex. Ja. Men jeg tror faktisk, det var alt for i dag. Så godnat.